I dag er vi samlet her på Kvickletorvet i Middelfart, hvor de tre patientforeninger, Kræftens Bekæmpelse, Diabetesforeningen og Hjerteforeningen, har lavet et samlet event, hvor vi lægger fokus på sund livsstil og sund mad. Og derfor har vi fået Jakob nede fra restaurantforeningen Sund til at komme og lave en sund mad, som alle tre patientforeninger kan stå indenfor. Vi håber på den lange bane, at vi også kan få etableret en, ikke en kokkeskole, men en køkkenskole, således at folk kan lære fra bunden af med enkle midler at lave et sundt måltidmad, uanset om man er kræftpatient, eller man er diabetespatient, eller man lider af hjertesymptomer. Det er noget, vi har set frem til, og det er jo glædeligt at se, at der er så mange mennesker her. Forberedelsen har jo stået på i cirka fire måneder, og vi har fået økonomisk støtte fra Middelfart Kommune. Så, og det er vi meget glade ved. Plus, at vi har sponsorater fra Sparkassen, Middelfart Sparkasse og Nordea. Og det er vi meget, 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 meget glade ved i det. Vi får jo ikke så mange penge fra vores hovedorganisation, fordi at i Hjerteforeningen, jamen, der har vi 98 lokalkomiteer landet over, og det er jo begrænset, hvad Hjerteforeningen kan uddelegere af økonomi til den enkelte hjerteforening.